Når køer bøvser, så udskiller de drivhusgasset metan, og det er noget skidt for miljøet. Landbruget står i dag for cirka en femtedel af den samlede CO2-udledning, og lidt over en tredjedel kommer fra netop køer. Det vil et nyt forskningsprojekt nu lave om på, og løsningen den skal findes i havet. Det er søsalat, og det er en af de tangarter, vi kigger på. Vi kender dem jo godt, de grønne og brune planter i vandkanten. Savtang, den kigger vi også på i projektet. Men de er måske vigtigere, end vi lige gik og troede. Den har også de indholdsstoffer, som vi kigger efter. Tang er centrum for et nyt forskningsprojekt, der skal mindske udledningen af drivhusgasser med 30% ved at putte tang i foder til kvæg. Når kvægene de spiser det her, så ved vi, at det vil reducere metanudledningen. Vandplanterne indeholder nemlig antioxidanter, der nedbryder metan i køernes maver. En ko, den bøvser typisk 500 liter metan op i døgnet. Og når vi har over 500 million køer i Danmark, så bliver det bare til rigtig store mængder af metan. Og det er ikke første gang, at tang bliver nævnt i forbindelse med klimavenlig produktion. Så tørrer vi tangen her. På Teknologisk Institut i Taastrup er de begyndt at teste tang for flere stoffer, der kan bruges i eksempelvis kosmetik. Så er det også en uudnyttet ressource i de danske farvande. Det ligger og bliver ikke brugt. Og derudover så bruger det heller ikke noget landareal, når det skal dyrkes. Og de seneste år har virksomheder som Nordisk Tang her i Grenaa produceret fødevarer af vandplanterne. Vi startede med nogle få for 4,5 år siden. Blandt andet fordi tang høstes bæredygtigt. Det er helt undervurderet, hvor stor en betydning det har. Men nu skal det altså vise sig, om tang også kan hjælpe på det helt store klimaregnskab. Risikerer man ikke at tømme havene for tang? Når der kommer en efterspørgsel efter tang, så vil man begynde at dyrke tang alle de steder, hvor man ikke dyrker i dag. Og dermed der kan man øge produktionen ganske betydeligt. Ifølge forskerne er der uanede muligheder. Men nogle gange så ligger de intelligente løsninger lige uden for døren, og det tror jeg, det er tilfældet her. Der er bare noget guld i det tang her, som vi kan bruge til en ny måde, som vi aldrig havde tænkt på før. Innovationsfonden står sammen med en række danske forskere og virksomheder bag projektet, der har et budget på 17 millioner kroner.